Hej med jer, og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag så skal vi simpelthen invade fire freaky vilde youtubere. Og ja, jeg vil ikke rigtig sige hvem de fire youtubere er, det må du bare finde ud af at se selv. Men generelt så går det ud på, at vi simpelthen skal tage en runde med fuld D-armor, en runde med fuld P3 armor, og en runde hvor youtuberen selv vælger deres eget kit. Så jeg håber virkelig at I vil nyde videoen, for jeg har brugt lidt lang tid på den. Så du kan bare finde nogle popcorn frem og læne dig tilbage. For nu begynder vi. Det, vent, det er det. Når du der, okay. Prøv at se, det går ikke så godt for mig allerede. Kom her med dig. Nej, jeg tror bare, jeg løber rundt om her. Så, nu kommer den. Hold da op. Blev man lidt aggressiv der, hva'? Ej, nej, jeg skulle bare lige få heksene på lige hurtigt. Oh. Okay. Nej! Jamen, det vil så første runde til mig. Ja, 1-0. Så må vi se, om det går lidt bedre her for dig. Du var heldig. Det kan vi godt sige i hvert fald. Åh. Hvad laver du? Jeg er blevet hund. Ej, man kunne ikke tage fall damage. Bro! Man, skal du lige komme her? Nej, gå væk nu. Og så laver vi lige sådan en cut her. Nej, det kunne vi ikke nå. Fast and furious. Vi skal altså have løbe rundt i noget tid, før jeg kan nå at indhente dig. Kan ikke klare det her. Og det var jeg ikke klar på. Okay, sådan. Nej! Jeg mangler min rod. Jamen, det var altså lidt det. Jeg var lidt chokeret over, at der faktisk ikke var nogen rod. Jo, der er en rod her. I den her. Klasse, Den plejer faktisk godt at kunne. Åh nej, du er en bådspam, hvor du er. Ej, jeg var. Jeg kan bare rigtig godt lide at skylde min bun. Åh, nej. Gå så væk. Vi kan ikke op ad den her sten. Åh, nej. Nej. Yeah! Det er det, jeg sagde, det er rotten. Nå, hvad var det så? Det var 2-1 til mig. Det er fordi, det var rotten jo. Nå, ja. Det kan vi godt sige i hvert fald. Men ja, så skal jeg simpelthen bare videre til de næste par personer. Held og lykke med det. Hvad tror du, der kommer til at stå mod Sepp-fyren? Det er den næste her. Jeg har faktisk ikke set Sepp PvP særlig meget. Jo, han sidder meget og grinder ind på de der Super Awesome server, så jeg tror faktisk, du skal være lidt bange. Okay, så må jeg se, om jeg kan vinde der. Yes, det er... Yes. Jeg aner ikke, hvordan man gør ting herinde. Nå, nej, når det er dig, så skal du bare skulle læse duel mit navn, og så vælge, hvad for en kit du vil tage. Okay, det gik meget hurtigt. Så du bruger højreklikker også, kan man det? Ja, man kan godt bruge højreklikker. Ja, der kan man bare se, hvor meget jeg er bedre end PvP. Jamen, jeg ved ikke helt, om det er godt, men... Det synes jeg også, det gør jeg bare. Jeg er også bare... jeg er så dårlig til at klikke hurtigt. Det er helt vildt. Jamen, jeg kan heller ikke rigtig få højere end omkring de 11 CPS. Ja, det er sgu hurtigere end mig, ja. Okay. Jamen, ja. Altså, nu kan du sådan set vælge, om du vil tabe helt stort, eller om du lige... om du lige kan vinde en. Vi tager den her, så det er noget, jeg kender en barns smule. Okay, men du har sådan set også det pomfrit, han tog, noget vagt. Åh nej, og der er sådan en potty dit inventory, du skal tage. Ja. Kæft, det er et stort map, det her, mand.
Ja, men han har så også speed 2, så man kan bare sprinte rundt. Det er true. Okay. Det var tæt på. Ja, det må sige. Er du klar? Ja, jeg er fuldstændig klar. Velkommen. Det er et godt map. Ja, jeg har ikke at spille på KitPP så meget. Okay, slår mig simpelthen igennem en blok. Nej. Det er bare det der pole dancing, det kan jeg finde ud af. What? Okay. Jeg kan ikke ramme dig. Fint. Ja, du kan stave det nu. Jamen, jeg er kommet til at vende nu. Det var bare de der pæle, som jeg ikke kunne slå igennem. Som du åbenbart godt kunne. En snydpæls. Ej, det er bare lige noget, jeg har lært. Der er simpelthen is på den map. Ja, det... Altså, jeg kan godt se dig. Det er ikke fordi, nej, jeg blev... du kan ikke se mig. Jeg kan fokusere til at se dig. Ej, det tror jeg ikke, du kan. Jeg kan se din hitbox der. Og igen. Åh, oh, god. Ham her. Prøv at se, nu får jeg dig. Gør du nu også der? Ja, det er rimelig 100 på, jeg gør. Nej, okay. Gjorde det. Nej. Det var... Det, vi cutter bare, så sætter vi lige en anden innovation ind. Nå, jamen nu er det sådan set bare dig, der skal duel mig, og så vælger du selv. Og så finder vi ud af, hvem der vinder os to. A-vagt, okay. Jeg har hørt, du kender ham der pomfrit, så det kan være, du har den der fordel der. Jamen, problemet er, at jeg er på en frit, så... Nå, ja. Yeah. Og jeg er god til bue, og jeg er god til alting. Ja, det kan jeg da godt se. Og jeg kan ikke skyde igennem dig. Der er lidt dumt at stille sig på en blok, men der kan jeg skyde igennem. Eller, basically skyde igennem. Ah, det ser ikke godt ud for mig. Ej. Ja? Det gik godt til at starte med. Har det gjort? Ja, det er den første runde måske. Ja, det var også til at starte med jo. Ej, de der pæle, de var rimelig gode. Dem har jeg gerne haft igen. Jamen, det er kun de pæle, som var lige... Ej, jeg også mener, jeg var tæt på med det der lægge, ja, der. Det var fordi, jeg spillede lidt dårligt. Ja, du var sgu også ret god. Men du var lidt dårligere end mig. Ja, jeg har nogle undskyldninger, jeg lige har gemt her. Det kan vi altid kunne gøre den. Okay. Undskyldning, eller hvad? Ej, det er måske skidt, at begynde at komme med undskyldning allerede nu. Jeg tænker bare, at vi kan starte nu. Ja, jamen, ja, jeg er bare klar. Jeg accepterer det. Så det er fuld dia her? Fuld dia. Okay, let's go. Den er du klar? Er du klar til at tabe, eller hvad? Jamen, jeg er klar til at vinde. Det er altid. Ja, det siger du. Den her, skal du ikke kommentere lidt, mens jeg flækker dig her? Jamen, det ser da godt nok lige lidt dårligere ud for dig. Nej, hvor meget havde du? Åh, 1,5 hjerte. Ej, okay, godt spil. Jeg troede ellers, jeg havde dig lige der, men sidst er du bare kæmpe kombo. Jamen, jeg tror også, det var de der quits, jeg fik ind til at starte med. Nå, ja, selvfølgelig. Okay, ja. Jeg er forspring. Skal vi lige se? Nå, men jeg må ikke gøre det her. Det var lidt for hurtigt, føler jeg. Det var godt nok hurtigt, at sådan en kamp, den... Ja, yeah, nu kommer vi til B3, det bliver måske lidt langsommere. Ja. Yeah. Og nej, og det her, det er også et større map. Ja. Det kan, jeg kan bare gemme mig et eller andet sted, så kan du ikke vinde mig. Jamen, kom bare du. Nice, du står bag den her pæl der, fedt. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør. Jeg kan se, du står bag en pæl. Men jo, hvor er du henne? Ja, det er jo godt. Hvor der er du? Ej, okay.
det går ikke godt. Prøv lige toggle, man. Fix. Nå, men da jeg løber ind, så jeg er fuld liv, så... jeg tager lige hurtigt noget speed på, og så flyver jeg lige op til dig. Det kan jeg godt fornemme, du var på lige før. Og se, nu, jeg ved, hvor du går hen, Jamen, jeg bliver stående, så der er ikke så meget der. Og så japs. Ja, jeg har low ground. Nej, okay, hvor du tør, at du ikke kommer ned den vej. Det kan bare godt spille dig. Okay, kom her. Hvor du varm, mand. Prøv lige at lade være. Jamen, jeg kommer efter dig. Jeg er færdig, mand. Du skal ikke løbe. Sådan. Nej, 6 hjerter, mand. Hvor du vil. Du piller mig, mand. Okay, jamen du kan bare skulle læse duel nu for Pinky, og så kan du vælge en af kidsene. Duel... Nej. Okay. Nå, der er slet... Okay, det er bare fuld bue. Oj, jeg er jo næsten død allerede, mand. Du bliver jo du bliver bare spist. Åh, nej. Kom nu lidt, mand. Okay, vi kan bare ikke ramme hinanden. Åh, oh, sådan. Bro, man. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. det gik fint nok i starten, når du tæt nok på, og så gik det bare værre og værre. Ja, det er nok heller ikke lige PvP Minecraft, jeg laver mest af. Ja, vi kan også prøve at tage en ven, hvor jeg slår mit tastatur til. Skal vi prøve det? Nå. Ja. Jeg kan også godt lige tænde skærmen, hvis vi skal have en færdig en ven. Nå, ja. Jamen, det, jeg tænker, måske skal jeg lige tænde computeren først, inden vi lige begynder. Okay. Det med den på. Tænde computeren, sindssygt. Jeg tror også, jeg skal logge ind på Minecraft for lige vent. Nå. Ja, ved dig tillykke, ven. Hvor du vild. Der var en lille chance. Du fik en crit hit. Og, ja. Den føler, den kunne jeg godt have vundet, men... Ja, hvis du lige har fået lidt heldige slag til sidst, så kunne det godt være, at du har vundet. Ja, men jeg er ikke så heldig som dig, åbenbart. Jamen, jeg håber simpelthen, at du kunne lide videoen og har liket og subscribet, fordi hvis vi rammer de her 20 likes, så vil jeg blive rigtig glad. Men ja, det var simpelthen alt for videoen, så jeg håber bare, at vi vil ses i min næste video. Hej hej!